Velkommen til Grundtvigs Værker. Den her tutorial demonstrerer, hvordan man indstiller sin browser, så man nemt kan slå ord op i den danske ordbog. I Grundtvigs Værker forsyner vi teksterne med verbalkommentarer, det vil sige ordforklaringer til de vanskelige passager, hvor for eksempel datidens sprogbrug afviger markant fra nutidens. Som tærskel for denne kommentering bruger vi den danske ordbog fra 2003 til 5. Hvis et gammeldags ord forklares entydigt her, kommenterer vi ikke. Det er en praktisk grænse at arbejde med, men det betyder, at visse vanskelige ord ikke forklares, som for eksempel hartad, der betyder næsten, hedenold, der betyder den fjerne oldtid, eller som her, vi, der betyder hvorfor. Det er ikke almindelige kendte ord, og man kan som bruger af Grundtvigs Værker have brug for at slå disse op. Ved at indstille sin browser på en bestemt måde, kan man markere et ord, højreklikke på musen og få opslag i den danske ordbog som standard valgmulighed. Og det er denne indstilling, vi vil demonstrere. Funktionen virker på browserne Firefox, Chrome og Torch, og både på Mac og PC. I Firefox er indstillingen nemmest. Gå ind på ordnet.dk. Indstillingerne til søgemaskinen findes øverst til højre. Klik på den lille pil ned og vælg den danske ordbog. Og nu er funktionen klar til brug. I Chrome og Torch ser indstillingerne næsten identisk ud. Man klikker sig ind på indstillinger eller settings i menuen øverst til højre. Så finder man indstillingerne for søg eller search og klikker på administrere søgemaskiner eller manage search engines. I det nederste vindue kan man tilføje en ny søgemaskine. Og her skriver man først den danske ordbog, dernæst ordbogens adresse, som er ordnet.dk, og til sidst skal du skrive en tom søgestreng. Den kan du kopiere fra beskrivelsen til videoen og sætte ind i feltet. Det er netop den, som gør funktionen mulig, så sørg for at få det hele med. Når man er færdig, afslutter man med Enter. Holder man musen hen over linjen, kan man vælge den danske ordbog som standard eller default søgemaskine. Og nu er funktionen klar til brug. Rigtig god læselyst.